Hej, jeg hedder Helene, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at være DR Ramazans nye børnevært. Jeg er en pige på 25 år, og er lige kommet hjem fra Tyrkiet, hvor jeg har været Kids Club chef. Og nu arbejder jeg så i Salling, hvor jeg har meget med kundekontakt over mail og per telefon. Jeg er en pige med masser af energi og har humør, som jeg spreder op til kollegaer og venner. Samtidig så er jeg altid smilende og er rigtig barnlig, så at sige. Jeg elsker børn, jeg elsker at lege, og jeg elsker simpelthen alt det, der har med fantasi og børn at gøre. Så derfor kunne jeg rigtig godt tænke mig at være Ramazans nye børnevært. Det er i hvert fald noget, der tiltaler mig, og det har i hvert fald været en ting, som virkelig har gjort mig opstemt på at virkelig søge den her stilling, for jeg ved, det er lige mig. Hvad jeg rigtig godt kunne tænke mig at lave med børnene, det er jo for eksempel sådan noget med, at man er pirat måske, og man tager ud til børnene, og man viser dem, hvordan pirater de lever. Man kan for eksempel den ene dag, så kan man lave et sværd, eller den anden dag et kompas, eller en teleskop. Og så går man ud og viser, hvordan man bruger den her med barnet. Og selvfølgelig så skal de også have deres eget piratnavn, og man skal døbe dem. Og så har jeg tænkt over det her med et Ramazan-bandana måske, som man kunne lave, som de ligesom får, for at indikere, nu er du pirat, og tillykke med det. Så har jeg selvfølgelig også tænkt over, at jeg rigtig godt kunne tænke mig det her med helte, fordi alle børn har sin egen helt. Og det kunne være fedt at komme ud til dem og snakke om det her, og tegne deres helt, og de skal selvfølgelig hjælpe mig med at tegne også den her helt, hvad for nogle farver har den her helt, og hvad for nogle kræfter har den, og i det hele taget, hvad for en personlighed, og derefter skal vi ud og lege som den her person. Det kunne også være rigtig, rigtig sjovt. Så har jeg også været det her med at få bøger ind igen. Det er jo sådan lidt en tabu, synes jeg, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at få ind i billedet igen. Ved at man for eksempel kommer ud til barnet, og selvfølgelig har de en eller anden slags godnathistorie, som de er helt vilde med. Og man kunne så for eksempel komme ud, og man skulle læse den højt, så alle dem ud bag fjernsyn, de ligesom også ved, hvad det her det handler om. Derefter så skal vi lave teater, og det er selvfølgelig ud fra bogen, så vi har nogle klæde ud redskaber, og så skal vi selvfølgelig lave den her skuespil, så børnene får brug for deres fantasi og deres kropssprog, og ja, i det hele taget bruger deres fantasi på en helt anden måde. Så har jeg også været det her med at få nyt og gammelt igen. Det vil sige for eksempel Bubbers badekar. Hvem kunne ikke huske Bubbers badekar? Det var et hit, og jeg kan i hvert fald huske det, og det var virkelig noget, som ramte mig, da jeg var barn. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at få ind igen i Ramazan. Men jeg håber i hvert fald, at det har været en lille kick, en lille opfriskning, og jeg håber, at I er villige til at tage mig, for jeg er i hvert fald frisk, og jeg ved, at jeg vil gøre det 100%.